Jeg forsker i HIV. HIV er jo en infektionssygdom, som nedbryder ens immunforsvar. Og der findes faktisk to former for HIV, HIV 1 og HIV 2, hvor HIV 1 er det, vi har set på verdensplan, og HIV 2 hovedsageligt findes i Vestafrika. Det, der er lidt specielt ved HIV 2, det er, at det er en mindre farlig virus, og mange af dem, der er smittet med HIV 2, de bliver ikke syge på samme måde som med HIV 1. Og der er ikke nogen, der ved, hvorfor at HIV 2 er en mildere virus, eller hvorfor man ikke bliver syg af den. Og det satte jeg mig for at undersøge, hvorfor er det, at HIV-2-smittede ikke bliver syge på samme måde som dem, der har HIV-1. HIV er stadigvæk et stort problem på verdensplan. Der er stadigvæk over 1 million mennesker årligt, som dør på grund af HIV. Så vi har absolut ikke løst det problem. Og antallet af HIV-smittede, det stiger år for år. Jeg har arbejdet flere omgange i Vestafrika, og jeg har været på HIV-klinikker, og hver gang jeg kommer derned, der følger jeg de samme HIV-smittede unge mennesker med HIV. Og hver gang jeg kommer derned, så kan jeg se, at de bliver tiltagende syge, svækkede og tynde. Og til sidst så stopper de med at møde op på HIV-klinikken, eller vi hører fra familie til patienten, at de ikke lever mere. Og når jeg så efterfølgende sidder og arbejder her i Aarhus i laboratoriet, så kan jeg tænke på nogle af de personer, jeg har mødt. Og det er en meget stærk motivation. Jeg kan rigtig godt lide at planlægge nye forskningsprojekter. Der har man mulighed for at være kreativ og tænke på nye idéer og planlægge, hvordan kan sådan et projekt føres ud i livet. Jeg kan også rigtig godt lide, når man har brugt måneder eller år på at indsamle prøver og analysere dem i laboratoriet, og når man så endelig sidder med sin computer i statistikprogrammet og får de første resultater frem. Det er rigtig spændende. Nu er jeg lige begyndt på min speciallægeuddannelse i infektionsmedicin, og jeg håber meget på fremadrettet, at jeg kan kombinere det at være læge med også at være forsker. Jeg tror, der er en rigtig god synergieffekt af at være læge og forsker, fordi at som læge, der ser man patienterne, og man får øjne for de problemstillinger, som patienterne har. Hvorimod man som forsker kan være med til at løse nogle af de problemer. Så fremadrettet, så vil jeg gerne fortsætte med både at lave forskning, men også arbejde som læge.